Okay, jeg delte den her figur på Facebook i går, og det medførte en masse spørgsmål. Blandt andet var nogen, der gerne ville se flere måneder. Der var en kommentar med corona var i april, og jeg fusker med tallene, vi kan se på hele sæsonen. Der er mange, der er døde af corona i Sverige efter april. Hvorfor skjuler jeg dem? Sverige har været lukket ned, så man kan ikke sige noget om dødeligheden, og hvor farlig virus er på baggrunden af den her figur. Så jeg tænkte, i stedet for at sidde og skrive 1000 svar, så vil jeg lige lave en video, hvor jeg prøver at gennemgå mine data, og også lige vise nogle af de andre data, jeg har, for jeg synes faktisk, der er nogle interessante historier i det her. Det er noget, jeg sidder og arbejder lidt på for tiden. Men lad mig lige slå fast, for at være helt sikker på, at vi er sådan cirka samme spilbane. Det handler ikke om at sige noget om, hvor farlig corona er. Det handler om, hvorvidt at civilsamfundet kan håndtere sådan en coronapandemi selv, eller om man har brug for, for statens synlige hånd. Og som I nok ved, dem der kigger med her, så er min holdning, at det kan civilsamfundet i høj grad klare selv. Vi har ikke brug for, at staten kommer og blander sig, fordi vi, som jeg håber, I vil se her, så er vi ikke uden noget ekstraordinært i forhold til corona. I hvert fald ikke noget, der er så ekstraordinært i forhold til, at vi tidligere har oplevet, at det kan forsvare de her meget, meget hårde nedlukninger, der har været fra mange stater, og også fra den danske stat, selvom det er langt fra været lige så hårdt som i andre lande. Lad os prøve at kigge på nogle spørgsmål, men inden vi går i gang, så lad os lige se på, der kommer en hel masse tal, og noget af det, der kigger jeg på, den forventede dødelighed i forhold til eller overdødeligheden i forhold til den forventede dødelighed. Så lad os lige se på, hvordan jeg har kigget på den forventede dødelighed. Hvis jeg ikke får den her til bladre. Den kommer her. Okay. Så det her, det viser antallet. De kurver, der går op og ned, det viser, hvor mange døde, der har været i hver måned siden 1. januar 1958 og frem til juni 2020. Hver peak, de fleste peaks, det er en vintersæson, altså typisk en influenza, men det kan i teorien være en virus, der kommer om vinteren. Og de tykke streger, I så kan se i midten af hver af de her udsving her, det er så den forventede dødelighed, som jeg har regnet ud. Og det jeg gør, det er, at jeg kigger på 3 år tidligere og 3 år efter. Så jeg siger, at den dødelighed, vi må forvente i en given måned, januar 2000, jamen den må være gennemsnittet af de 36 måneder, der går foran, og de sidste 30 måneder går bagud. Og det her, det kan man regne på mange måder. Og det har jeg også forsøgt, og det giver de samme ting. Altså det giver stort set det samme, uanset hvordan man gør det. Så længe man gør det, nogenlunde fornuftigt i hvert fald. Det er klart, det her, det giver nogle problemer ude i enden, når man nærmer os enderne. For når jeg gerne vil regne forventet dødelighed i 2020, altså 1. januar 2020, så har jeg jo ikke 36 måneders data ud i fremtiden, men som sagt, det giver det samme, hvis man bruger de 5 år, gennemsnittet de 5 år tidligere. Så det er ikke noget, der behøver sig, altså det udvikler ikke noget i forhold til konklusioner. Lad os først lige tage det allerførste spørgsmål. Det handler om, hvordan det ser ud, hvis vi tog flere måneder med i den her figur, jeg delte. Og det har jeg prøvet her. Så den her viser, der er set på sæsonen, hvor vi tager december til juni med, altså man omfatter hele coronaperioden. Ikke hele, men altså frem til juni i hvert fald. Og som I kan se, så er billedet stort set det samme, altså januar, eller hvad det er, 2019 har haft meget lav dødelighed, og 17 og 18 og 20, jamen de har dødelighed, der ligger i samme, nogenlunde samme spænd, men 20 er faktisk lidt højere her. Og hvorfor er det så det? Og man skal vel også huske igen, for at slå helt fast i forhold til, hvor farlig corona er, så husk, at 2020 har vi jo passet ekstremt meget på i forhold til, hvad vi gjorde i 18 og 17, så det her, det siger ikke noget om farligheden, det siger noget om, hvorvidt vi har brug for staten til at så tøjle det her, altså en stærk stat til at tøjle det her. Ikke? Og det her, det er data for Sverige jo så. De har i hvert fald haft en mindre stærk stat, end vi har haft i andre lande. Okay, så hvorfor ser vi så det her mønster? Jeg har taget en figur med her, hvor vi kan se, det er den figur, som vi så tidligere, hvor Sverige har zoomet ind på perioden fra september 2016 til juni 2020. Og det vi ser her, hvis jeg nu håber, I kan se musen, det er, at deres sæson er der ligesom, eller hver vintersæson er der ligesom et peak her, hvor der dør ekstra mange mennesker. Og så er det lavt her i løbet af sommerperioden. Ikke? Men det, der har været lidt særligt for corona, det er, at der har næsten ikke været noget før. Altså før corona ramte os, der var der meget, meget lav dødelighed i alle de nordiske lande. Så der har altså ikke rigtig været den her klassiske influenza-epidemi. Til gengæld så skal jeg love for, at Sverige blev ramt meget, meget hårdt af den her pandemi.
Og der døde rigtig, rigtig, havde meget, meget høj overdødelighed i altså april 2020, og faktisk også en relativ stor overdødelighed i maj 2020. Ikke så meget i forhold til, altså i forhold til, hvad man sådan forventer på en gennemsnitlig måned, men i forhold til tidligere maj, eller hvad man siger. Altså i 2019 døde det kun 69 på 100.000, 2018 68 på 100.000, og 2017 var det så 74 på 100.000. Men i 2020, der døde der altså 84 personer per 100.000 i Sverige, så der har været en overdødelighed i forhold til, altså i forhold til tidligere år. Ikke voldsomt. Og det samme kan man måske sige i forhold til juni, fordi se her, at den ligger faktisk lidt lavere typisk end de andre. Så der er altså en, der har været en overdødelighed i forhold til, at man måtte forvente i, også i maj og juni. Og det er jo det, der gør forskellen her i forhold til min oprindelige figur, så lige tager den, hvor 2020 ligger lavere, for der kigger jeg på december til april. Og så den opdaterede figur, hvor jeg kigger ind til juni, og der rykker 2020 lidt længere op, fordi der kigger jeg fra december til juni. Okay, men hvorfor kan det, hvad kan så forklare, at vi har den her? I forhold til, at vi har den her, men lad mig tilføje en ekstra kommentar i forhold til den her. For det her, det er jo sådan en lille smule, lidt i kontrast til, hvad man... hvad mange hævder, fordi mange hævder jo, at Danmark faktisk har været mere åben end Sverige de seneste måneder, ikke? Men alligevel er der så faktisk døde flere i Sverige i juni og maj, end der gjorde i Danmark i juni og maj. På trods af, at det simpelthen har været mere åben i Danmark og Sverige. Og regeringen har endda subsidieret den her smittespredning ved at give gratis færger og billig kollektiv trafik. Så hvad er forklaringen på de her ting? Og der tror jeg, har en figur her, som i hvert fald kan forklare noget af det. Vi kommer tilbage til at diskutere, hvor meget det egentlig forklarer. Men det vi ser her, det er, hvor mange, det er, hvis man tager summen af over- og underdødeligheder, 24 måneder op til en given måned, hvor mange ekstra sårbare er der så i samfundet? Og jeg skriver heroppe, at det er stock of dry tinder, det er fordi, det er det fagudtryk, det ligesom begyndt at blive brugt. Og det tages fra, at skovbrænde i et land typisk kan forklare ved, at der er meget sådan noget, det man kalder tørt ved i skovbunden. Så altså, hvis du har haft en periode uden skovbrænde, jamen, så er det bare meget større risiko for, at du får skovbrænde i år, fordi der er meget det her tørt ved i skovbunden. Anyway, det jeg har gjort her, det er, at jeg siger, at i januar 2005, den første herude, hvis jeg tager 24 måneder før det, og tager den reelle dødelighed minus den forventet dødelighed, og summerer de her 24 måneder, jamen hvor mange sårbare vil jeg så have, når jeg gik ind i januar 2005. Og det er det, figuren her, den viser. Som I kan se, så kørte landet sådan meget, altså lidt op og ned og sådan noget, ikke? Og så sker der altså noget her i 2000, omkring sommeren 2018, ikke? Hvor den her beholdning af sårbare i Sverige bare stiger og stiger og stiger op til meget, meget, altså helt meget, meget store højder, ikke? Og det er faktisk lidt ekstremt, også hvis man ser på en længere perspektiv, så stikker de her altså taler altså lidt ud. Der har været nogle, hvis du går tilbage, hele vejen tilbage til 1960, den figur er jeg ikke med her, men så kan man faktisk godt se, at der er nogle perioder tidligere, hvor der også har været en meget, meget høj beholdning, eller hvad skal kalde det, af sårbare, men der er jo ikke nogen tvivl om, at Sverige er altså anderledes her, når vi går ind i pandemien her i primo april 2020, at der er der bare rigtig mange sårbare i Sverige, som ikke er døde i løbet af det sidste par års pandemier, og som derfor står med relativt stor risiko for at dø af den coronavirus, der så kommer ind. Og hvis vi prøver lige at kigge på, hvordan sammenhængen er så med, hvor mange der er døde af corona i forskellige lande, og den her gruppe af sårbare i landet, så er det faktisk lidt slående, at man kan se her, at de hænger altså rimelig tæt sammen. Ikke? Så hvis vi har, nu kan vi se, hvor jeg peger, man kan bruge musen her, at herover har vi Sverige, og der er der døde rigtig mange per 100.000 af, og det er per million, det her, rigtig mange døde per million indbyggere, næsten 600 døde per million, men de havde altså også en meget, meget høj beholdning, på den måde, som jeg opgør det på, af sårbare personer. Hvorimod Sverige, eller Danmark og Finland, der ser det, og Norge også, for den sags skyld, der ser det altså, meget markant anderledes ud. Så når jeg ser den her figur her, så tænker jeg, at det er meget muligt, og måske endda sandsynligt, at den overdødelighed, vi har set i Sverige,
især skyldes, at der var en relativt mange sårbare mennesker i Sverige, da vi gik ind i den her coronapandemi. Ja, okay. Så jeg synes, at figuren taler sit eget sprog. Man kan selvfølgelig fortolke den, som man har lyst til, men der er vel ikke nogen tvivl om, at det her det er en medvirkende forklaring. Hvor meget den så forklarer, det kan man jo det kan man altid gisne lidt om. Hvis vi lige går tilbage til figuren før, så kan vi også se, at selvom Sverige har haft en meget, meget dødelig april, og faktisk også en let overdødelighed i maj og måske også i juni, jamen så er det faktisk stadigvæk en højere beholdning af de sårbare, men trods alt tæt på de andre lande. Ikke? Så perioden fremad er vi mere sammenlignelige, i hvert fald på den her parameter, landene imellem. Okay, lad os tage nogle af de andre spørgsmål, før vi runder af. Og et af dem, det er, om det er fusk at kigge på en sæson frem for en måned, for der var egentlig nogen, der mente, at corona, det kom specielt, det var specielt i april, hvor folk døde i Sverige, og det kan vi også se på den her figur her, ikke? Altså april ligger her. Der var meget, meget høj overdødelighed, og er det så fusk kun at kigge på, eller at kigge på en hel sæson, som ligesom forglattede de her forskelle ud. Skal vi finde en række flere. Og her lige, der er så tage de 10 dødeligste måneder i Sverige, Danmark og Finland gennem de sidste 60 år. Og den gule her, det er jo så april 2020, hvor der var en relativt høj, og det er det absolutte tal, ikke? Så det betyder 27, en overdødelighed på 27 per 100.000 i april 2020. Og det, der er lidt interessant her, det er december 1993. Det var altså meget, meget høj overdødelighed, både i Sverige, Danmark og Finland. Og grunden til, at jeg ikke er norm med det, er, fordi de kun har data tilbage til 2000 på månedsbasis. Men altså december 2012, det var en helt ekstrem måned, når man ser på overdødeligheden. Uden at der er nogen, der har opdaget det. Altså, jeg har sgu aldrig hørt om december, før jeg læste om tilfældig på en svensk hjemmeside for et par måneder siden. Men altså december 1993 var åbenbart en meget, meget hård måned. Samme december 88. Der var jeg 10 år, ikke? Her var jeg 15 år. Og der har også været nyere datoer, ikke? Altså 2009 var også en relativt dødelig måned. Ikke lige så dødelig som april i 2020, men trods alt relativt dødelig. Vi kan også se hernede i Danmark. Der har altså også været nogle år, hvor der har været relativt høj dødelighed i Danmark. Men Finland er faktisk generelt sådan lidt anderledes land. Og hvis jeg prøver så... Ja, det bliver for langt, at vi er. Men de ser ud til at være en del anderledes end Danmark og Sverige. Altså Danmark og Sverige minder lidt om hinanden, hvis Finland har ligesom sit eget forløb. En ting, man skal passe på her, det er jo selvfølgelig, hvis generelt set, der dør mange i december, eller i 93 i forhold til i 20, jamen så vil en overdødelighed på 37 per 100.000 måske ikke være så voldsomt. Så derfor kan det være et argument for at kigge på det relativt, og det har jeg gjort hernede. Så her ser jeg på det relativt, og der kan man se, at der altså fordi vi dør mindre i 2020 generelt, end vi gjorde i 88 og 1976, jamen så overhaler april måned i Sverige de her to andre måneder og kommer op på en anden plads. Jeg ved ikke helt, hvad der er mest rigtigt. Altså, er det mest rigtigt at kigge på det relativt eller absolut? Fordi man siger, hvis man... Altså 500 mennesker, der dør for meget, er jo stadig ikke 500 mennesker, der dør for meget. Uanset hvor mange man er vant til at dø. Så jeg er lidt tvivl om, i hvert fald måde, der er mest rigtigt at kigge på den måde. Men der er en lille smule forskel, men der er ikke nogen tvivl om stadigvæk, at december 1993 var den værste måned historisk set. Og det er det selvfølgelig i forhold til den forventede dødelighed, begge ting. Ikke? Nå, hvis vi så går over og kigger på sæsoner, så er det interessant her, at december 93 det falder helt ud, når vi kigger på sæsoner. Så, og det viser jo lidt om det her med, at der er lidt tilfældigheder, det her, hvis man kigger på måneder. Ikke? Altså hvis epidemien i december 93 var kommet 15 dage senere, jamen så er mange af de her dødsfald jo ligget i januar, så har man måske haft to mere eller mindre gennemsnitlige måneder i december og januar, men nu lå den selvfølgelig lige med alle dødsfaldene i december, og derfor kommer december 93 til at se meget, meget voldsomt ud. Det passer faktisk ikke, fordi man kan se, at 94 er her og her. Og det er jo, der er jo december 93 med den, ikke? Men det kommer i hvert fald ikke op i top 1. Men det viser bare, at man skal lige passe på med det her med, om man kigger på sæsoner, eller om man kigger på måneder. Og de sæsoner her, det er december til marts, og som vi lige kiggede på, så kan det godt være et argument for, at man måske skal inkludere nogle flere måneder i sæsonen, fordi nu har vi en pandemi, som også løber lidt ind i maj og juni. Det kompliceres en lille smule igen af det her dry stock, altså mængden er sårbar, men bare så man er klar over det. I øvrigt, hvis man slår 2020 op, så ligger det på den 20. plads.
altså den 20. dødeligste sæson, hvis man tager april med, siden 1960. Det er ikke, altså, det der har været ekstraordinært, har ikke været antallet af døde, men at vi har passet så meget på, hvis man kan sige det på den måde. Skal vi se, om jeg har flere noter her? Nej, ikke, sådan, ikke noget vigtigt. Okay, så hvad kan den her video lære os? Ja, det første punkt er måske, at dødeligheden i Sverige har ikke været, den har ikke været, altså, den har ikke været ekstraordinært set i det historiske perspektiv. Både april måned har ikke været den dødeligste måned, og hele sæsonen i 2020 har ikke været den dødeligste sæson. Altså, vi er inden for noget, som vi har set før. Eller i hvert fald er tæt på noget, som vi har set før. Men det betyder selvfølgelig ikke, at virus ikke er dødeligt, men bare, at civilsamfundet har kunne finde ud af at passe på i Sverige. Ikke? Og så er det lige den her ekstra catch med, at vi har haft ekstra mange sårbare i primo april, som måske kan være med til at skæve ud tallene lidt. Og hvis vi har haft samme tilgang til det i Danmark som i Sverige, så er det, eller hvis ikke de har haft den her pukkel af sårbare, jamen, så kunne det være, at tallene havde set helt anderledes ud. En anden ting er, at det peger jo på, at civilsamfundet godt kan håndtere de her ting. Altså, vi kan godt spritte hænder og holde afstand og sådan noget, sådan at vi kan holde os inden for det, vi er normalt. Altså, der er ikke ligesom et argument for, at staten skal bruge sin synlige hånd til at så forsøge at trykke den her virus ned, eller den pandemi ned. I øvrigt, den synlige hånd, som var der nye forskningsresultater, tyder på, at den måske ikke virker så godt, som man havde troet. Jeg har så skrevet her, at måske skal man fastholde forsamlingsforbud på x personer indendørs. Og det er lidt ud fra en betragtning af, at jeg tror, at folk til reagerer på smitterisikoen uden for den der større. Så hvis der er mange smittede ude i samfundet, så passer man ekstra godt på. Hvis der er få smittede, jamen, så kommer man ud og så gør de ting, som man normalt vil gøre, mødes med andre mennesker. Det er trade-off mellem de gevinster, man kan få ved at være social, og den omkostning kan være ved, at man potentielt bliver smittet. Problemet med sådan nogle med et indendørs arrangement, altså en superspreder event, det er jo virkelig det, jeg taler om her, ikke? Det er, at når man går ind og kigger på, hvor mange smittede er der, jamen, så er der jo en lille forsinkelse i det her tal, ikke? Så det kan være, at sådan en superspreder event, hvis der er 2-3 stykker af dem i by som København for eksempel, og de så går ud og når at smitte et par mennesker, inden at det ligesom sætter sig i de officielle tal, altså inden vi ser flere indlæggelser, inden vi ser flere døde, jamen så kan det være, at jeg har været ude og gøre noget, som jeg egentlig ikke ville have gjort, hvis jeg vidste, der var så mange smittede ude i samfundet. Så jeg synes godt, der kan være økonomisk argument, eller sådan en informationsargument, for at begrænse det her, de her superspreder, mens nu er skrevet, at man måske skulle have et forsamlingsforbud, det kunne også være, at man skulle have sådan en smittespreder, at man skulle have smittespreder af dem installeret, og have en test, der ikke var alt for gammel, 3 dage gammel, eller sådan noget, maks 3 dage gammel, en negativ test selvfølgelig, inden man fik lov til at komme til sådan nogle potentielle superspreder, mens man kan selvfølgelig godt håndtere dem, uden at det nødvendigvis behøver at være et forbud, men jeg kan godt se, at mange får gøre et eller andet ved de her superspreder, mens. Okay, og den tredje, det er måske den vigtigste konklusion overhovedet på baggrund af alt det her, det er, at tilfældighed spiller en kæmpe stor rolle i det her. Altså, når vi sidder og sammenligner dødstal i Danmark og Sverige, så kan det være, at noget skal være sjovt. Men altså, det er interessant, og det har jo medført, der var på et tidspunkt, der var sådan nærmest en landskampstemning mellem Danmark og Sverige. Men det giver bare ikke så meget brugbar viden om, hvad der er sket, for der er så mange tilfældigheder, der spiller ind. Jeg har peget på den her med Dry Tinder, altså den her stok, eller beholdning er meget sårbar. Men der er også masser af andre ting. En af de ting, som jeg synes er lidt interessant, det der med, at vinterferien i Stockholm ligger senere end i Danmark, så de er simpelthen taget ned på skiferie ned i Østrig og Italien på et tidspunkt, hvor pandemien dernede har været meget mere udbredt, og derfor haft større, hvad skal man sige, sådan, altså, der var mange flere smittede lige pludselig i Sverige, og så smitten kunne sprede sig, uden man ligesom har været opmærksom på, at smitten var der. Og det kan være sådan nogle ting. Der er masser af andre forskelle. Der er et paper, der hedder 16 reasons, et eller andet, som peger på nogle forskellige grunde til, hvorfor man kan se de her forskelle mellem Danmark og Sverige, altså virkelig Sverige og andre lande. Og det skal man bare opmærksom på, når man kigger på det her tal, at der kan være masser af forskelle. Men jeg synes også, det er omvendt sig selv, for når tingene er så komplekse, og når folk er så forskellige, så taler sig for, at staten spiller en lille rolle, for den ved ikke, hvad der er det rigtige at gøre. Så derfor er nødt til at overlade det til folk selv at finde ud af, hvad der er det rigtige, ikke? Det var det. Hvis I har spørgsmål, så er I selvfølgelig velkommen til at... Hvad for en skal vi jo frem med de her figurer her? Men I er selvfølgelig velkommen til. Vi tager den her. Her har
december 93 resten tydeligt frem her. Ikke? Man kan tydeligt se, at den er meget, meget høj peak. Anyway, men hvis I har spørgsmål, så skriv dem i kommentarfeltet, enten på Facebook eller på YouTube, så skal jeg nok forsøge at svare på dem, og hvis der er for mange, kan det være, at jeg laver en ny video. Tak for det.